Hej alle sammen. Hej. Vi har let efter det her rigtig meget. Ja. Og endelig har vi fundet det. Vi skal simpelthen lave det her Bean Boosted Challenge. Yeah! Okay, det første vi tager, det er, hvad siger jeg herovre? Det er, hvad det hedder, fersken eller opkast. Ej, pis. Okay. Og vi har cola her, hvis det virkelig går galt. Men det tror jeg ikke, det gør. Hej. Okay. Øjeblik. Skal jeg brække spand? Ja, nu har vi brækspanden klar. Brække spand. Og her. Okay, så lad os få smagen. 1, 2, 1, 2, 3. Yes. Fersken. Jeg fik også fersken. Fuck på det. Sådan der. Okay, Ej, vil du rådnæg? Kan du tage røgnæg nu? Ja, røgnæg. Eller popcorn. Okay. Og vil sige tandpasta og chokoladeting. Chokolade. det har vi ikke, der er nogen, der er et. Ja, gå for. Okay, klar? 3. Nej. Okay, 3, 2, 1. Kom nu. Jeg har i munden. Jeg er klar, mand. Ja. Jeg er stadig i munden. Okay, jeg ved ikke koldt. Det var fandme dårligt. Så, Ja, men nu nu kommer der i hvert fald en god en, håber jeg. nyslået græs eller lime, det er da ikke så forfærdeligt. Det er også ikke forfærdeligt. Okay. 1, 2, 3, go. Lime. Lime. Hvorfor var det samme, mand? Det er træt. Okay, hvad Det er den så? næste. Baby wipes eller kokosnød? Ikke? Ja. Okay, den er ikke slem. Træk ind. Baby wipes eller baby wipes. Det gør jeg. Må det mærkeligt. Ja. Det smager som det bare smager lidt okay. slik, ikke? Mofito. Ja. Okay, Den Sådan. næste. Hvad er det? det er stikkende sokker. Stikkende sokker eller eller hvad det hedder, Tutti Frutti. Okay, er du klar? 3, 2, 1. Åh! Au. Fuck mig klam. Jeg har det i munden. Jeg tager den ikke ud. Ej, jeg har stadig smag i munden. Okay, Den næste, det er Bussemand eller pære? saftige pære, ja. ja, pære. Fuck. 1, 2, 3, go. Pære. Men det er stadigvæk godt, ja. Det er pære, men det smager overhovedet godt. Hvad er det mærkeligt? Ja. Så det var alle de busels, ja. Ja. Det begynder at smage dårligt, jeg tror, det er bussemand. Er det busemand? Det tror jeg. Det er mine pære. Okay, nu har vi 3 på en gang. Det er det der nyslået græs, bussemand og Hvad er det? stegte sokker. Ja, stikkende sokker. Okay, Så okay, 3, 2, 1. Vi er klar. Det er så. Au, fuck, hvad er det? Fuck. Okay. jeg skal så lige se det her hernede. Hvad er det? Rimelig ulækkert, men jeg ved ikke, om I kan se det. Fuck, jeg skal have ild. Klam. Fuck, det er lækkert. Tusind tak, fordi I gad så med på den her video. Det var fandme klam, men jeg håber, I kunne lide den. I må gerne smide et like, og I må også godt subscribe. Så vi ses. Ses.